Functions er blevet kontaktet af AXA Hosting, som ønsker at udvide deres markeds i Danmark. Det er bedt om at få opsat to datacenter i henholdsvis Kolding og Albertslund. Begge datacenter skal opsættes med high availability. AXA Hosting har specifikt bedt om dual home internetforbindelse og direkte forbindelse mellem datacenterne. AXA Hosting ønsker, at der leveres en webhosting platform i form af en hjemmeside, som deres kunder kan tilgå og købe hjemmesider med tilhørende mail samt databaser. Da AXA Hosting prioriterer sikkerheden højt, er det vigtigt, at hjemmesiden kun kan tilgås via en krypteret forbindelse. Serverinfrastrukturen er opbygget på VMware's V4-platform, og datacenterne er konfigureret som et stort cluster. Clusteren gør det muligt at benytte vSAN som storage-løsning. Det betyder, at der ikke skal købes en proprietær storage-løsning. vSAN er datacenter aware og gemmer data på alle diske i clusteret. Dette gør data tilgængeligt selv ved et nedbrud i et af datacenterne. vSAN skalerer og automatiseres nemt ved at tilføje diske til storage, der bliver indsat i serverne. Clustering giver også mulighed for at udnytte funktionerne DRS og VMware High Availability, som sikrer, at virtuelle maskiner altid vil være tilgængelige og fysiske server ikke bliver overbelastet. Servernetværket er opsat til det mest mulige throughput samt failover. Netværket er opsat med High Availability Design fra serverne ud til ISP. Til dette formål benyttes HSRP for redundant gateway fra lag 2 mellem datacenterne. EIGRP er opsat til at route med VRF, som sørger for at segmentere kunde- og datacenternetværk. Hvert netværk er tildelt en virtuel firewall, high availability med ISP er opnået med dual home BGP-konfiguration. På AXA Hostings hjemmeside kan man nemt og hurtigt købe enten en database eller et webhotel. Dette gøres ved at trykke produkter, vælge typen af enten webhotel eller database. Hvis man vælger typen af webhotel, har man mulighed for at indtaste domænenavn. Derefter har man mulighed for at vælge hvilken type database man ønsker. Når man trykker order, oprettes webhotel helt automatisk, og det er klar til brug. Under oprettelsen tjekkes det også, om det er nødvendigt, at der automatisk oprettes en ny virtuel maskine med hosting services installeret. I dette tilfælde vil man i vCenter som administrator kunne følge med i installationen. Den nye virtuelle maskine bliver oprettet via et PowerShell script eksekveret fra hjemmesidens backend. I det tilfælde, at de nuværende servere i miljøet har nået deres makskapacitet i form af CPU, RAM eller antallet af hjemmesider hostet på dem. Når webhotellet er oprettet, kan detaljerne findes under kontrolpanelet og My Products. Websitet burde være tilgængeligt umiddelbart efter oprettelsen.